Hej med jer, og velkommen til. Husker I det, da Donald Trump pludselig ville købe Grønland? Det lød jo helt skør, ikke en bizarre overskrift. Men bag den gemmer der sig altså en virkelig, virkelig dyb konflikt om fremtiden. Det er en historie om, hvordan to enormt magtfulde visioner for verden lige nu tørner sammen om verdens største ø. Det hele startede jo med den her simple forklaring for Donald Trump. Han kogte en super kompleks geopolitisk situation ned til noget, helt banalt, en ejendomshandel. Hans budskab var ret klart. USA kunne lige befri Danmark for en økonomisk byrde, og så snuppede de til gengæld den fulde suverænitet. Ren og skær transaktion. Nej, selvfølgelig er det ikke det. Bag den her meget overfladiske forretningslogik, der gemmer der sig en kamp, der er så meget mere kompleks, og faktisk også ret fascinerende. Det er en kamp om magt, om ideologi, og i sidste ende om selve spillereglerne for vores fælles fremtid. Og det er præcis det, der er kernen i det, vi skal se på nu. Vi ser et frontalt sammenstød mellem to fuldstændig forskellige verdenssyn, der begge to har udset sig Grønland som deres scene, deres kampplads. Okay, så lad os prøve at dele det op og se på de her to konkurrerende dagsordner. For det er først, når man forstår dem, at man rigtig fatter, hvad der virkelig er på spil her. På den ene side, der har vi den helt klassiske statsmagt, USA's regering, som vil udvide sin indflydelse og kontrol. Og på den stik modsatte side, der har vi en radikal teknologisk elite, hvis allerstørste drøm er at slippe helt fri for enhver form for statslig kontrol. Man kan næsten ikke forestille sig to mere modsatrettede visioner. Godt, lad os starte med den første verden, den amerikanske regerings officielle strategi. For hvorfor er Grønland lige pludselig blevet det, de kalder et nationalt sikkerhedsimperativ? Hvad handler det om? Jamen, officielt set handler det om 4 helt afgørende punkter. Geostrategisk forsvar, kontrol med havet, adgang til sjældne ressourcer og så selvfølgelig fremtidens handelsruter. For USA er Grønland simpelthen en helt uundværlig brik i det store globale magtspil. Og man tænker, måske 130 soldater. Det lyder jo ikke af meget, men det er slet ikke antallet, der er pointen her. Det er basen, Pitufik Space Base. Den er simpelthen hjertet i hele USA's arktiske strategi og en altafgørende del af deres missilforsvar, det der også kaldes Golden Dome. Og det her, det er altså ret vildt at tænke på. I takt med, at isen smelter, så kan kontrollen med Nordvestpassagen blive lige så afgørende i vores århundrede, som kontrollen med Panama-kanalen var i det sidste. Tænk lige over det. Og USA, ja, de vil selvfølgelig gerne være dem, der står ved porten. Okay, lad os skifte spor. Helt. Vi hopper over i den anden og langt mere radikale vision for Grønland. Den, der er drevet af tech-milliardæren Peter Thiel og hans netværk. Det her citat, det rammer altså hovedet på sømmet. For den her vision handler ikke om at styrke en nation, tværtimod. Den handler om at stikke af fra selve ideen om en nationalstat. At bygge et fristed, en redningsbåd, kun for en lille teknologisk elite. Selve kerneideen, den kaldes The Exit, altså udgangen. Og det bygger på en ret radikal overbevisning, at frihed og demokrati simpelthen er blevet uforenelig. Den eneste løsning, ifølge dem, er at skabe helt nye samfund, hvor det er kapital og teknologi, der regerer. Helt hævet over de love, vi andre er underlagt. Så planen for Grønland er intet mindre end at skabe en privatdrevet, postdemokratisk tech-hub. Et fristed, der er designet til at omgå alt det, de ser som forstyrrende bureaukrati. Et godt eksempel er jo EU's nye AI-lovgivning. Den vil man meget gerne udenom. Okay, så her står vi. Med 2 fuldstændigt modsatrettede mål. Et, der vil udvide statsmagten, og et andet, der vil undslippe den. Hvordan i al verden ender de begge to med at fokusere på den præcis samme fjernliggende ø? Det virker da lidt mærkeligt, ikke? Men hvis vi kigger på tidslinjen, så begynder der at tegne sig et mønster. De her 2 dagsordner, de bevæger sig parallelt, de skaber pres fra hver deres vinkel, men med præcis det samme geografiske fokus. Og det leder os jo til det helt store spørgsmål. Er det her bare et tilfælde, eller er der rent faktisk en dybere forbindelse mellem de her 2 verdener? Og svaret er et ret klart ja. Tech-elitens projekter svæver jo ikke rundt i et vakuum. De er dybt flettet ind i statens mål. Peter Thiels firma Palantir leverer allerede software til både det danske og amerikanske forsvar. Og hans andet firma Anduril bygger lige præcis den type autonome overvågningsteknologi, som USA's arktiske strategi er dybt afhængig af. Den her alliance, den har altså nogle dybtgående konsekvenser for, hvad det overhovedet vil sige at være et land i det 21. århundrede. Det vi potentielt ser i Grønland, det er en slags skabelon for fremtiden.
En fremtid, hvor den traditionelle demokratiske nationalstat bliver erstattet af noget helt nyt, en slags hybrid mellem en stat og en tech-virksomhed. Det her er den ultimative vision. En postdemokratisk orden, hvor en lille teknologisk elite træffer de suveræne beslutninger, mens resten af samfundet bliver styret af algoritmer og overvågningssoftware. Det er ikke demokrati længere. Det er teknokrati. Altså ekspertvælde på steroider. Og det er her, vi slutter. For kampen om Grønland er i virkeligheden en kamp om, hvem der skal have magten til at definere vores fremtid. Bliver det de demokratiske nationalstater, som vi kender dem, eller bliver det en ny klasse af suveræne teknologiske eliter? Svaret, det er endnu ikke skrevet.